Budgetforliget i Varde Kommune er på plads. Der har lige været pressemøde. Erik, som ny borgmester, hvordan har det været at sidde for bordenden i år? Det har været en god oplevelse og en udfordrende opgave at løse, fordi det er jo vores husholdningsbudget med små 3 milliarder i omsætning. Og 25 mennesker, der alle sammen er valgt for at præge ud den i Varde Kommune. Der har været en rigtig god tone og en god dialog, og jeg er glad for, at vi har fundet i mål i fællesskab. Nu kommer vi til det, som borgerne gerne vil vide. Hvad er der fundet af penge til projekter i kommunen? Jamen for det første skal vi sige, at det gamle byråd har givet os et godt grundlag. Så vi har været ude i det med den store sparekniv. Vi har tilpasset på nogle områder med 4 millioner i besparelser. Så har vi tilført 6 millioner yderligere til nye driftsområder. Og så på andet siden, der har vi jo Løgårdsskolen og Bytoften, vi skal være færdige med. Og så bliver der lidt til cykelstier, lidt mere end vi havde planlagt fra start af. Og så har vi også lagt op til, at fra 16-17 skal der bygges en ny børnehave over, som egentlig lidt større ting. Ja. Udviklingsplaner, og der er selvfølgelig smidt nogle penge til os, men folk skal jo nok selv i arbejdstøjet. Jamen, vi har prøvet at lave en overskrift over det, vi har prioriteret, nemlig vækst og udvikling i Varde Kommune. Ja. Og der har vi gjort det sådan, at byfornyelsesmiddel og penge til at søge ind til omkring udvikling, både i landdistrikter og i vores byer, der er der nogle muligheder, når man kommer med de rigtige projekter. Og så har vi prøvet at dagsordensætte det at inddrage borgerne på en god måde i, og også give lidt økonomisk sådan noget incitament, altså lyst til at gå ind og søge ind. Men samlet set er hovedbudskabet i vores budget, vi har en god, sund økonomi, og vi har fastholdt den service, vi har i dag. Så vil vi sige, at det område, der er fyldt meget i forhandlinger, det har også været vores ældreområde, der har vi samlet set sat de midler af, nu tror vi tilfører mellem 6 og 6,5 millioner i forhold til i år. Og det er, fordi vi oplever en lidt stigende efterspørgsel i forhold til vores hjemmepleje blandt andet. Er der nogle steder i kommunen, siger, at der har jeg prioriteret hårdere med penge, du kan sige sådan? Jamen, jeg synes, vi har prioriteret nogle ting på positiv måde. For eksempel her har vi sat nogle ting i gang, når udviklingsplaner for fritidscenter, når udviklingsplaner for trådspinderigrunden, noget byfornyelse også i landdistrikter og i Varde by. Jeg synes, vi har været godt omkring det. Selvfølgelig er der rigtig mange ønsker, vi ikke får med. Jeg tror, der var ønsker på 100 millioner, og vi har gået imødekommet for 6. Altså. Og det kommer jeg til nu. Er der nogle ønsker for nogle af medlemmer af udvalget, som har fået nogle ting, ikke? Og der tænker I store linjer. Er der nogen, som I må sige nej til i 2015? Jamen, der er jo nogen, der har været til noget debat. Der blev nævnt her på pressemødet også, at uden at spørge i Ølgod, det var jo et stort ønske for mange. Ja. Men igen, prioritering imellem cykelsti og tryghed for vores bløde trafikanter. Der har været omkring trafikken i Blåvand, har der stået på ønsketællen over en år. Der er vi så skrevet i vores budget, fordi at der skal kigges på, om vi kan finde en billigere løsning, så vi får klaret de ting. Og så har der været en bro i Tistrup, som Banedanmark har været inde og skulle medfinansiere. Problemstillingen er, at ud over de 3,5 vi skulle finde i år, så skulle der måske findes 4, 5, 6 millioner de kommende år. Og det er ærgerligt og træls, det kan lade sig gøre alt det, vi gerne vil, men vi har prioriteret her, at vi bliver nødt til at gøre det færdigt, vi har gang i. Den bro i Tistrup for at få trafikken hurtigt igennem der, er det noget, der er sat ud? Er noget, der måske kunne komme i 16-17? Det er det, der faktisk er den store problemstilling. Det er jo, at Danmarks tilbud gælder kun i 15. Og dermed kan vi sige, at den er lukket nu desværre. Ja. Og så må vi se, om vi kan finde en anden løsning fremadrettet. Ja. Ellers noget, du kan supplere med her lige? Jamen, det er en stor cadeau til vores samlede byråd, at der har været vilje til at finde forhandlinger. Og jeg er selvfølgelig rigtig glad for, som ny borgmester, at kan sige, at vi har fået alle 25 med, bøjet hinanden godt af og fået fundet nogle løsninger, der forhåbentlig er til gavn for kommunens borgere. Jeg synes også, vi har haft et godt samspil med vores direktion, og det er et stort og meget lidt uoverskueligt med så mange millioner. Men viljen til at finde løsninger, den har også vist sig i den her sammenhæng, og det er jeg allermest glad for som borgmester. Vi har et godt grundlag for at få Varde Kommunes borgere til at få en god oplevelse af kommunen de kommende år også. Tak skal du have.